kan I se den igen, og I får lov. I skal huske at like alle mine film ude på YouTube. Jeg bliver meget glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Sådan der. Og så kan vi lige sådan der. Og så får vi sneglefisk Marianne med. Og Sumal Palle med. Og Black Molly han. Louis med. Sådan der. Vi får unge med igen. Mie hedder min Black Molly unge. Sådan der. Så fik vi lige Black Molly Handel, Louis med, min sneglefisk Marianne med, min Sumal Palle med, og de to Black Molly hunder, Solvej og Charlotte, som ikke har født endnu, og en af nierensfiskene. Også en af gubierne, to af gubierne. Sådan der.